Hey, jo. Hello. What up? Har I en dejlig aften? Vi keder os. Ja. Derfor har vi valgt at lave denne Askos Video! Bo. Først så har vi en fra en Caroline Schmidt Nielsen. Og hun spørger, hvad spørger hun om? Mit udseende fra 1 til 10. Og vi vil give dig En sikker 8'er. En rigtig god 8'er, fordi at vi synes, at du er meget spændende. Camilla Østergaard Kortbæk. Hvad synes I om mig? Ja, det er det. Ja, hvad synes jeg om dig? Jeg kender dig ikke. Eller? Ja, Camilla. Jeg har i hvert fald aldrig snakket Nu med vil dig. jeg jo ikke sige en hel roman, men du er en rigtig god. Helena Futtrup spørger os, hvilket land kunne du godt tænke dig at besøge, og hvorfor? Hvad siger du? Jeg kunne godt tænke mig at besøge en kuffert indefra i Mønsterhulen. Nu er Fie kommet ned i kufferten. Jeg ved ikke, hvordan. Fie er nu nede i kufferten, og vi ruller. Oh my god, she's rolling! Okay, så spørger Karoline Lund Jensen, hvad er jeres yndlingsskomærke? Hvad er vores yndlingsskomærke? Vi elsker bare sko. Vi kan bare godt lide sko. Bare alle sko. Altså, alle slags sko. Alt. Især dem med hæl, stiletter. Alt, der hedder sko. Jeg har bare lyst til at kramme dem alt. Sille. Ingemann! Sille. Ingemann! Sille. Ingemann! Sille! Hvor bor I? Vi bor i Skanderborg. Hvor mange ponierheste rider I om dagen? 2. 3-4 sådan. 6. Jeg ved 3. Godt. Marie Weber. Hvad synes I om mig? Jeg synes, du er en bandit. En lidt krabat. Mikkeline. Hvad spørger hun om? Hvad synes I om mig, Hjerte? Jo, jeg ved ikke, hvem du er. Jo, jeg ved, du bor i Skanderborg. Gid du var i Skanderborg og blev der. Kære Mikkeline, Hvorfor rejste du din vej? jeg har talent for at synge. Okay, næste. Amalie Kroll med Mathiasen. Hvad synes I om mig? Altså, ja. Spørgsmålstegn, ja. Jeg ved, du går på skolen. Skanderborg Reals. Og så ved jeg, at du har hende der som coverbillede. Og jeg vil lige give jer en opfordring. Gå ind og like vores billeder. Fordi vi er så like hunters. Ved du hvad, nu skal dig der. Dig bag skærmen. Ja, Du skal gå ind og like vores profil. Picture. Ja. Fordi vi er nogle like Hunters! Ja. Oh my god! Og så spørger Emily Hvad om, synes I om mig? hvad vi synes om hende. Og Emily, vi synes, du er rigtig, rigtig sød. Og du er helt vildt pæn. Og så er du også vildt nydelig. Og så spørger Helene om, hvad vi har fået i julegave. Og alt muligt gøjl. En gulv. Ja, vi har fået gøjl. Nej. Gøjl. La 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 la. Cecilie Skadekær Pedersen, hvad synes I om Det var mig? et sjovt efternavn. Det har jeg aldrig hørt før. Please. Du er rigtig pæn, og så er du også rigtig sød, tror jeg. Men we don't know you. No. Så er der Julie, hun skulle være lidt mainstream. Hvad synes I om mig? Ja. Og Julie, du er rigtig læks med et stort X. med et meget kæmpe X. Et mega X. Du vil have sex. Sex. X. For du får lækker. Nej, Sille spørger lige om isviseskage. Oh my god. Milla skriver. Mille. Hvad synes I om mig? Jeg synes, du er grim. Du er søsteren, vi aldrig fik. Så spørger du om, kan I godt lide mild ost? Oh my god. Hvad er det for et Du spørgsmål? ved godt, at krydderost, det er klasse. Så spørger Julie. Julie spørger meget. Julie, hun spørger om rigtig meget. Om, Er I forelsket? ja. Ja. Hey, ja! Vi elsker kage. Vi elsker kage. Vi skal Jeg tror, jeg er forelsket i kage og slik. Okay, hvem er jeres bedste veninde? Mille. Altså, vi har sådan... Vi har... Vi har lidt forskelligt. Vi har sådan... Altså- For mit vedkommende er det Anna Benfeldt. For mit vedkommende er det so Mille nice. Vad. Og så er det min phony.
Og så er det min Og min pony her pony. på. Og så vores nye kamera. Ja, det vil filme. Og Wuffe. Og vores lille hund. Lille Wuffi. Ja. Så spørger hun, hvem vores bedste drengven er. Drengelus. Hvad er det pinligt, som er sket for jer? Ja, det var i Frederikshavn, hvor jeg havde sat Fie op i en indkøbsvogn. Så kørte vi rundt, og jeg løb rundt med en, og så sagde vi babu, babu, babu. Og folk de kiggede meget mærkeligt på os. Men de flyttede sig dog. Ja. Og så var det en pinlig oplevelse også. I flyet med dobbelthagerne. Nå ja. Fie hun sad med sine mange dobbelthager, hun har. Prøv at se. Prøv at se. Den hedder Steve. Og så sad hun, og hun lavede en meget, hvor hun kunne sådan ligge ned, og det flød over. Og jeg sad og tog billeder, og så var der en mand, der sad sådan op en anden side. Og han grinte meget højt af mig, fordi at jeg sad og lavede photoshoot med Fies dobbelthage Steve. Men det var også sjovt. Det var meget sjovt. Er I tætte søster? Hvad er det bedste ved hinanden? Dobbelthagen. Dobbelthage. Hvad er det nu din dobbelthage hedder? Den hedder Bertha. Bertha og Steve, de skal giftes snart. De skal have et dobbelthagebryllup. Hvad er det bedste, som I har oplevet sammen? Alt. Ja, så fik vi jo også et, Oh my god. et spørgsmål fra Anne-Sophie Knudsen. Kysstolt. Jeg er kystol. Ja. Men hun har spurgt, hvad synes I om mig? Du har noget flot hår. Ja. Du er sød. Du er lille. Du er lidt ligesom en krammebamse. Ja. Er det med det lille Hansen? Jingle gram, jingle gram, jingle du er gram. Klap. Kom du, Ulex. Just kidding! Det bedste. Very dejligt. Jeg spørger Karoline Lund Jensen. Hvad synes I om kager? Hvad er jeres yndlingskage? Jeg vil bare sige, at jeg elsker kage. Vil du have et stik kage? Er det kage? Ja. Er det ægte kage? Ja.